Hej, jeg hedder Cleo, og velkommen til min første videoblog. Dagens blog kommer til at handle om mig. Jeg hedder Cleo Dharma og har en kæreste, en søn på 1 år, og jeg er selv 25 år. Jeg er færdig som seksolog, og så læser jeg psykologi ved Aarhus Universitet, hvor jeg er færdig som psykolog om 1,5 år. Sideløbende med studierne har jeg de sidste 4 år vejledt og haft samtaler med mennesker. Først underviste jeg for Sex og Samfund, hvor jeg havde undervisning med unge mennesker, folkeskole, efterskole, gymnasier. Så har jeg arbejdet i Lost, hvor jeg har rådgivet om sexlegetøj til voksne og ældre og par. Derudover har jeg arbejdet hos Sindslidende Vilkår, hvor at man har samtaler med folk, der er berørt af det psykiatriske system. Jeg laver den her videoblog, fordi jeg gerne vil give en masse råd og vejledning, tips og tricks om sex, kærlighedslivet og socialpsykologi. Og jeg har en adgang til en stor mængde af det nyeste viden fra min uddannelse på universitetet. Og den vil jeg gerne dele med jer for at give jer et federe perspektiv på alt det, der handler om sex og kærlighed. Jeg vil gerne bygge bro mellem psykologi og seksologi, fordi seksologi kan mangle den videnskabelige basis, kan mangle den terapeutiske ekspertise og den gode terapi. Og der vil jeg bruge psykologien og tilbyde den bedst mulige professionelle terapi. Inden for seksologi er jeg specialiseret i lyst og orgasme. Jeg kan hjælpe med at dyrke din lyst og genfinde den, f.eks. efter en lang periode med stress, hvis du har været igennem en fødsel eller haft en depression, eller bare ikke synes, at du har helt så meget lyst, som du godt kunne tænke dig. Derudover er jeg specialiseret i orgasme, det er at dyrke sine orgasmer eller opleve den for første gang. Hvis du er interesseret i at høre mere eller få en session, tilbyder jeg både individuel terapi og parterapi. Den næste videoblog kommer til at handle om orgasmerne, alle de forskellige orgasmer og myterne om orgasmen.